360 eWorker er en fantastisk app udviklet af Software Innovation. Lad os vise dig, hvordan den virker. I enhver organisation er det nødvendigt at være forbundet for at kunne sikre aktive nøgleprocesser og arbejdsgange. Det kan være svært at bevare overblikket, når du ikke er på kontoret. Og når opgaverne hober sig op på dit skrivebord, bliver du en flaskehals. 360 eWorker løser dette problem ved at gøre det let at arbejde med sager, dokumenter, møder og opgaver, når du er på farten. Med 360 eWorker kan du arbejde på din tablet eller smartphone hvor som helst. For eksempel mens du venter på flyet, er til møde eller sidder i toget. Sporadiske brugere behøver ikke længere at have adgang til 360. Alt hvad de behøver findes i appen. eWorker giver dig et hurtigt overblik over sager, møder, dokumenter og opgaver. Du kan søge efter information i 360 og knytte kommentarer til en sag. Som leder kan du fordele og omfordele disse sager og dokumenter, og derved sikre stabile arbejdsgange på kontoret. Du kan opstarte og godkende arbejdsprocesser. Du kan også downloade filer, som du kan tilgå offline på en iOS-enhed, eller du kan redigere dem direkte via appen til Windows 8-enheder. Som du kan se, får du mange fordele ved at bruge 360 eWorker, som gør dig og dine kolleger mere fleksible og mobile, når I arbejder med 360. eWorker eliminerer centrale flaskehalse ved at gøre dig i stand til at holde nøgleprocesser og arbejdsgange aktive, mens du er på farten. Dette øger effektiviteten i din organisation. Hvorfor gøre noget kompliceret, når det kan være så simpelt? Få 360 eWorker allerede i dag. Vil du vide mere? På vores hjemmeside finder du flere oplysninger og en demonstrationsvideo.